yoga for mig er en måde at sådan få strukket min krop i måske nogle lidt andre retninger end de stillinger, jeg bruger i mit arbejde. For det er jo meget sådan stilletidende arbejde, hvor man måske godt kan have tendens til måske lige at komme til at sidde sådan her en lille smule i løbet af dagen. Og yoga, det giver mig muligheden for ligesom at være opmærksom på, at jeg skal bruge min krop i den modsatte retning. Så det hjælper mig til at være frisk i løbet af en arbejdsdag og holde fokus. Og det giver mig energi til at løse de arbejdsopgaver og også de private opgaver, man har. For os der gør det rigtig god mening at spille fodbold, fordi det er noget, mange ligesom kan være med på. Og så giver det også god mening med en holdsport, sådan, så man rigtig kommer hinanden ved og lære hinanden at kende på den måde. Ja, så tror jeg bare, efter vi har fået de der uger der, så er man meget bevidst om, at man faktisk ikke bevæger sig særlig meget, når man er på arbejde. Så det er meget rart, at man kan komme ud og lave noget og få nogle skridt på kontoen. Ja. GT Sundhed indebærer i realiteten først og fremmest en sundhedsguide, hvor vi får monitoreret vores søvn, vi får monitoreret, hvor mange skridt vi går, og så får vi en guide til dels kost og dels træning. Derudover så har vi blandt andet yogatræning. Vi har mulighed for at deltage i powertræning, som er noget udendørstræning, som foregår på 19 forskellige lokationer i København og Nordsjælland. Og vi har fodboldtræning her. Og så får vi et sundere tilbud nede i kantinen, hvor der gøres mere ud af salater. Og så til sidst så vil vi gerne holde nogle foredrag, sådan en gang kvartalet. GT holder fokus på sundhed gør det egentlig også en lille smule nemmere for mig. Specielt i de perioder, hvor man måske ikke lige selv synes, at man har overskud til at få trænet og spise godt. Og så synes jeg, det er vildt sejt at arbejde et sted, hvor der også bliver taget hånd om medarbejderne. Og de også gerne vil have, at vi har det godt, både her på arbejdspladsen, men også i vores fritid. Så jeg synes virkelig, at GT Sundhed er et godt initiativ, der er blevet taget her.